Godt, vi går lidt videre. Lad os lige få løst det her problem med at få sat vores element i fokus. Vi kommer til at bruge en use effekt til det. Jeg vil egentlig ikke gøre det på den her måde. Jeg vil egentlig godt have haft det gjort på den her måde, men jeg tror, det har noget at gøre med, at vi kan ikke sætte inputfeltet i fokus, fordi det simpelthen ikke er blevet oprettet, det er ikke blevet sat aktiveret endnu. Det tager lige, den skal lige loade det igennem og sætte HTML ind igen. Så jeg tror simpelthen ikke, den har loadet eller fjernet input, eller forvist inputfeltet nu, før vi beder den om at fokusere. Så jeg tror, det er det, der er dilemmaet. Men det vi kan gøre i stedet for, da vi bruger en use effekt. Så vi skriver use effekt her. Og så beder vi den om at opdatere, når at editable bliver ændret. Så når vi siger set editable til at være true, så bliver use effekten kaldet, når den er færdig med at load. Og så kan vi begynde at lave en condition, en if-sætning. Og den condition skal så sige, at hvis at editable er true, så skal den gøre noget. Men vi kan bare skrive sådan her. Det er det samme. Fordi der står sådan set true eller false i den her condition. Og det der er egentlig vigtigt for en if-sætning, det er sådan set bare, at det statement, I skriver inde mellem parenteserne, det skal bare resonere sandt eller falsk. Det er egentlig bare det, den er afhængig af. Så vi kan sagtens bare smide den boolean værdi ind, der indeholder sandt eller falsk. Så hvis den er editable, hvis den er blevet det, jamen så skal vi igen i dokumentet og fokus til vores inputfelt. Så når vi gør nu, når vi dobbeltklikker, så fokuserer den. Og du kom med en fremragende løsning, det er også det, jeg ville have gjort før i tiden, Bjarke. Men på den her måde, så vil vi aldrig kunne aktivere 2 felter på en gang. Vi vil altid kunne aktivere 1 felt. Sådan set. Godt, så det er done. Lad os gå lidt videre til, nu fjerner jeg de kommentarer, for ikke brug for. Og så minimerer vi dem lige, for vi ikke brug for at kigge på dem mere lige nu. Men det vi har brug for at gøre til gengæld, det er at vi skal have lavet, når vi toucher. Fordi når vi er inde i hvis vi går ind over på mobilen for eksempel, og vi dobbeltklikker, det får vi altså ikke noget af. Og det er fordi, at touch-eventet er ikke det samme som et klik-event. Så vi skal have lavet en, der hedder on. Vi skal lave et nyt event her, der hedder on-touch-start. Og den kan vi sådan bare handle double tap. Så vi laver en const, der hedder handle on double tap, eller handle double tap. Sådan der. Det vi så har brug for, fordi den har ikke en double tap event indbygget, så vi bliver så kode det selv. Og for at gøre det, der skal vi sådan set tage tiden, hvor lang tid det har taget fra et tab til et andet tab, hvor lang tid det er gået mellem de tab, og så skal vi sige, at det inden for, skal vi sige, 0,8 del af et sekund. Jamen, så du trykker 2 gange. Egentlig. Og det kan vi selv bestemme, hvor stort et margin eller et threshold, eller hvad vi kalder det, for hvad der indikerer et double tap. Så nu kommer der noget decideret programmering. Altså vi har programmeret hele tiden, men det er sådan set noget med noget conditions, ikke? Det første vi skal have lavet, det er at vi skal lave en var, vi kalder for touch time. Og den er 0. Og touch time variablen, det er den der skal håndtere, hvor lang tid der er gået fra et touch til et andet. Den værdi bliver vi nødt til at gemme, fordi når vi trykker på vores, når vi ser on-touch start, når vi trykker på skærmen, så bliver eventet eller callback-funktionen bliver kaldt en gang, og så bliver vi nødt til at have vores touch time med som en global variabel ligger uden for prioriteten, så den ikke bliver resettet hver gang vi trykker på. Vi kan godt have lagt den inde i vores callback-funktion, men så vil den blive 0 hver gang vi trykker, og så vil vi aldrig kunne måle på, hvornår vi sidst trykker. Så vi bliver nødt til at lægge den herude, så at vi kan tage fat i, at anden gang vi trykker på skærmen, så har den fat i touch time, og så kan vi kigge, okay, hvad var klokken, da vi klikkede på den sidst. For det eneste touch time kommer til at indeholde, det er et klokkeslæt. Det kommer ud som et tal siden år 0, så det er sådan et helt absurd langt tal i sekunder. Det er sådan, jeg tror det er sådan, jeg ved ikke, 4 billiarder eller sådan noget, så det er helt absurd højt. Vi kan lige på console log det ud, bare lige for sjovt. Så vi har noget, der hedder new date.getTime. Og det er faktisk den her, vi skal bruge til at definere, for at finde ud af, hvad er klokken. Så lad os lige prøve, når vi tapper på skærmen her.
Så får vi sådan et helt vildt langt tal. Og det er hvor lang tid der er gået siden år 0. I sekunder. Og hvis vi så gang vi tager på dem, så kan vi se. Ellers er det ikke siden år 0. Ellers er det tiden i dagens dato i millisekunder. Jeg kan ikke helt huske det. Det er et eller andet helt, jeg kan ikke huske det. I C# der kan du i hvert fald godt få tiden siden år 0. Det er sådan, den regner dato ud. Det er også ja. Men I kan også se, tallet ændrer sig hernede, ikke? Og det er det, vi kan bruge til at udregne på, hvor lang tid der er gået mellem et tab og et andet tab. Så hvis vi lige clear her, og vi trykker her. Jeg klikker 2 gange der, I kan også se her, der er cirka 110 millisekunder imellem, hvis I kigger på de sidste 3 tal, ikke? Og så skal vi selvfølgelig også gøre plads til de der mennesker, der dobbelttap sådan her. Dobbelt-klik. Kender I det? Dobbelt-klik. Okay. Nej, du skal klikke sådan her. Dobbelt-klik. Nej, dobbelt-klik. Den skal vi også have plads til. De skal selvfølgelig også kunne bruge systemet, ikke? Jeg håber, det vil komme med i videoen, det kan være sjovt. Godt. Så det første, vi skal gøre, det er, at vi skal sætte tidspunktet for første gang, vi klikker. Så vi siger, hvis at touch time er 0, så sætter vi det første klik. Og det gør vi at sige, touch time er lige med new date get time. Så nu er touch time, den er så sat til det der helt absolut lange tal, vi lige så. Men hvis den ikke er 0, så betyder det, at vi har klikket en gang. Så har vi lige tappet en gang. Og så er det så der, vi skal ind og lave en sammenligning med, hvor lang tid er det gået siden sidst vi klikkede. Og så skal vi så minus, eller så skal vi så sammenligne det tal med et eller andet form for threshold. Altså hvor mange millisekunder vi gerne vil sige er et dobbeltklik. Så vi spørger, hvis, og den er kommet til at være lidt lang. Sådan der. Hvis at new date get time er nu skal jeg der. Get time minus touch time er mindre end for eksempel 800 millisekunder, som det gør lige sådan her. Det er 8 sekunder, 8 millisekunder. Sådan. Den tror jeg. Så vi tager den nuværende tid minus den tid vi klikker på lige før, og så får vi et eller andet tal der svarer inden for, altså vi får det antal millisekunder der er gået siden sidst vi klikkede. Er I med på den matematik? Og så har jeg sagt det sådan set bare, hvis det er mindre end 800 millisekunder, jamen så er det inden for det scope vi kalder for et dobbeltklik. Er I med? Så hvis vi har klikket inden for 800 millisekunder, så er det dobbelt tap. Og det vi så skal gøre, det vil sige enable edit, eller hvad hedder det, set editable til at være true, og så siger vi touch time lige med 0. Så vi resetter touch time eventet, sådan at vi kan double tap igen. For havde vi ikke gjort det, så vil tallet blive memory større, og så vil den hele tiden antage, at ja, vi har klikket. Godt. Men vi vil nødt til at tilføje et else statement mere her, for at hvis vi har over 800 millisekunder, så hvis det ikke var et dobbelt tap, eller hvad vi har i hvert fald som programmør har valgt ikke er et dobbelt tap, så skal vi bare reset så sætter vi vores touch time
til at være new date på get time. Så det var ikke et dobbelt tab, så vi sætter tabet som det første tryk. Første tab, måske. Sådan. Så det betyder, at man kan godt komme til at trykke 2 gange for langsomt, men det tredje tryk kan godt gælde som dobbelt tab. Giver det mening? Godt. Så med det gjort, så burde vi gå tilbage. Og nu kan vi dobbelt tab, og vi kan sige, der sker ikke noget. Men jeg kan også sige, som det tredje tryk gælder som dobbelt tab. Og det er den sidste else statement, den går ind i for at sige, okay, det langsomme tab nummer 2, det kan godt stadig gælde som dobbelt tab, så trykker jeg en gang til. Og når vi så tabber væk, så kommer vi ind, og så fjerner den fokus fra elementet. Det var det. Det næste vi skal gøre, det er at vi skal håndtere date-teksten, der er i inputfeltet, så vi kan ændre teksten og gemme det i stedet. Men det tager vi i næste video.